Hej, det er Tim, og jeg er med i den fodboldlag. Men jeg spiller, jeg har faktisk spillet lidt med det. Jeg er på samme måde, som jeg har gjort og så skal vi bare miste det slutte. Okay. Kører jeg ligesom kommer ind et eller andet sted, og så bliver de, når de er sted. Og så når de har været lidt, og så kan jeg bryde dem. Og så på en tidspunkt, så, og så kan jeg bare svømme ind, og så bliver der også været en trap, tror jeg. Og så kan der ske det, og så får man køb i god vej. Og så vi skal bare have næste køb, og så hvis jeg slår bare sted. Så vi starter her, og så får vi næste køb, og så starter jeg. Hvis du ikke kan gøre noget, så bliver du så en gang. Jeg skal nu tage det til højre og sende, og du kan blive bedre, og det kommer i faktikker. Og så spiser min pære. Bam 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 bam. Jeg ved ikke hvorfor jeg synger. Hvorfor gjorde jeg det? Altså jeg synger. Vi kommer til dig på min. Vi har den dag. Vi har den. Hvad er det der i den? Hvad er det der i den? Hvorfor? Så kan jeg læse den. Hvad siger? Hvad er det,
lang tid i aften, og der er lige så lang tid selve den 1. december. Jeg ved ikke, når måske kan lave et eller andet, så smule ud eller andet. Men også det med, at jeg kan kunne bruge sådan noget skib baggrund. Eller, måske jeg lager, hvis jeg kan bruge sådan noget svart ud, så skulle jeg lidt op i det. Og det var det, nu er bare svart ud, når jeg sådan skib baggrund. Det var svart ud. Men så købte jeg nogle billige. Jeg skal også det med, at jeg skal træne med sundhed. Jeg føler mig sådan, at jeg skal træne med sundhed. Jeg føler også skære med at bare fejle. Man kan jo gøre det, at man starter, altså ligesom i Call of Duty, der starter du måske på et kurs stadie, hvis du bliver selv. Og så kører du op til måske det sidste et rar. Det var for simpelt. Det er sådan lidt, man kan gøre det, men jeg tænker sådan lidt mere, at man skulle måske spille. Til man ikke kan spille sig inden for sådan noget specielt hardcore. Altså man kan træne sig selv i Minecraft. Ej, det kunne man lave med sådan en modsvund. Man starter sådan en arena, og så skulle man træne sig inden at blive bedre til at blive kød. Hvis det var det, så ville man bruge det med sig. Så man bliver lidt træ, fordi jeg tænkte at i starten, der, altså prøv at vide, hvordan vi gør blivet ud til søgt, eller bare ligesom en flat til. Det er lidt mere, fordi det er så også ud, som jeg sagde, synes jeg i hvert fald. Det vil jeg bare. Sådan. Vi skal have sammen med mig, fordi det er jo det noget, der er fedt. Eller så skulle jeg søge med lidt cheaper. Og det er noget, det skal ikke sige. Og den er jeg ganske meget. Jeg ved ikke rigtig så godt, at det er så super punkt. Jeg ser ikke sådan, men vi er også med nede, hvor det er. Hvis det bliver smidt sådan et rør, så bliver det bare ud, og så får altså sted, hvor de bare smider kødet. Det er det, det sværeste. Jeg ser ikke sådan, at jeg skulle slå mig ned. Og så med så, i stedet for at skulle være 9 milliarder køer et sted. Jeg skal sidde og lage meget på det. Fordi det er lidt dumt, fordi jeg skulle ikke have træk. Altså at træk. Og det gør sådan sammen også. Jeg tror også, jeg skal være på lavet ud, men det er lidt det gældeste givet. For det synes jeg, det er bare så mærkeligt. Det kan også være, at I synes, at det er godt. I siger. Det er fint. Det skal også være, at jeg har det. Jeg har det. Og der er måske lidt for spørgsmål, hvis det er lidt spørgsmål, hvis det er lidt spørgsmål. Men hvad er det, der er nu? Vi er så i gang med at overrette det. Jeg tror, vi er sådan noget. Det er ikke alt for lidt. Jeg synes, det er sjovt, at jeg er værd at være i indbyggen. Og så er det sådan lidt tid, hvis vi kan få en del tid, hvad vi gør. Jeg kan lige over. Jeg tænker på den. Det er jo også. Jeg kan jo også have en speed til det. Jeg kan sidde lige i lejen. Så. Så kan jeg også have sådan en speed i det. Så når jeg snakker om. Jeg har en video, hvis jeg snakker sådan.
Ikke kunstsyn, men hvad ellers? Du skal plante noget sukker. Altså... Jeg tror, at næste sukker, det bliver bare rent vej. Fordi vi skal... Jeg synes, at det er rent. Det er godt, at vi skal have det. Fordi vi har ikke kommet stå. Det er godt, at vi skal have det. Så er det så vigtigt. Så lad os frem, hvor det var her. Ja, ja. Så er det så. Eller så. Så er det der, så. Det er bare vigtigt. Det her, altså jeg kan ikke lide, når jeg så bliver første med, at jeg simpelthen kan bare sidde og lange der. Og så er det bare ikke god, altså det får ikke god til, at jeg bare sidder med den, at det går ikke så godt. Jeg tænker, åh, det er trods, det er dybt. Men hvis du ikke ser trods, så kommer der bare ikke, eller ikke kommer der. Fordi så kommer der ikke, og så er det sværere og sværere at få ting her. Jeg ved ikke, at jeg lander mig lidt ord, men jeg snakker på. Det er det, jeg skal sige. Jeg tror, at jeg skal sige, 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 ja. Ja. Det er jo ikke det, det er jo ikke det. Hvorfor er det ikke det? Hvor er det, hvor er det også? Jeg havde måske tidligere, så er det bare sådan noget. Og... Sådan... Hvor er det jo rigtigt, at det bliver med 3 af 2 bike? Det er jo så spændigt. Det går der, hvis du så brænder. Det er jo så brænder. Der er bare en meget sådan lidt. Så der er en eller anden måske, som skal skrive. Jeg skal nok være langt, at jeg bliver tilbage. Hvor er det med nu? Det er jo bare... Det synes jeg, at jeg bare sådan her, jeg kunne blive med, at jeg skulle så fint i stil. Jo, der kan jeg bare. Det er jo lige meget, hvad du siger. Au!
Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au! Au!
Men det var sjovt. Nå. Det var folkens. Det er faktisk det, vi skal stoppe af. Eller stoppe af. Slut af. Men jeg tror måske, at jeg vil sidde og lege lidt med, hvad jeg har i computer, og så vil jeg sidde bare med hyggeligt. Men vi ses en anden gang. Game from Denmark og slut.